Vi har bare nogle ting her, nogle ressourcer. Der har vi en bro, som vi snart skal sætte på. Og jeg elsker den. Hvor er det egentlig, vi skal sætte broen på? Her. Over dis, eller hvad vi nu skal kalde det. Det vil være sådan en afskrækkende. Ja, jeg tænker, den kommer bare til at splatte ned, ikke? Ja, der er nogle huse her. Den kommer bare til at splatte ned. Lars Koch, der er skatteekspert i. Vi er ikke bagud. Se, vi har sådan her. Yep. Det er det, du skal holde broen op. Og så har vi nogle pynteting, som skal stå. Men jeg tror, de er gode til at lægge ned nu. Faktisk. Vi skal nok lige... Jo, de skal ikke. Fordi hvis de ikke kan stå fast, så er det jo ikke godt. Nej, de bliver jo presset ned over broen. Broen vejer jo noget. Stadigvæk, de løs, hvis de ikke kommer ned nu. Her, tager du lige der. De er ikke helt lige så meget. Fordi at dem tog vi lidt. Grunden til, at vi ikke kan nå at snakke så meget, imens de der tørre, det er fordi, at vi har lavet en video der, hvor vi failede. Fordi at min søster, den skulle sige det, var så irriterende at gå øjne. De her, de skal lige have noget mere. Du vil hele tiden af den her. Men okay, hold op lige kameraet. Yep. Fordi nu prøver vi altså. Jeg vil tænke til det. Det er ikke godt, hvis det virker den. Så har vi så altså i starten bygger vi bare 3 hus. Vi vil gerne have noget mere landsby over det. Kan du ikke se? Kan du se, hvad jeg siger? Ser det ikke bedre ud? Den skal lige længere over. Den skal længere over, Andreas. Det kan bare være en form for udnyttelse af reglerne på til det yderste. Men jeg kan ikke forestille mig, at han er den eneste fodboldspiller, som har forsøgt at undgå at betale alt for meget skat af nogle af de penge, han tjener. Det tror jeg faktisk er temmelig udbredt. Fortalte vores kommentator Henrik Lineker. Så jeg tænker... med 18 personer ombord måtte her til morgen sikkerhedslægene i Bornholms Lufthavn. Er de der ikke så der var fast? brand i den ene motor, og kabinen så blev derfor fyldt med røg. Flyet var netop startet og oppe i ca. 600 meters højde, da røgindikationen bliver opdaget. Men vi har også en lille fugl, som sidder der. Direktør for Danish Air Transport, og ingen kom til skade. I dag sættes der ekstra fly. Jeg tror næsten godt, de kom på nu. Det var. Så tror jeg, vi slukker. For et handicap er ikke nødvendigvis en hindring for at tage et job. Det kan fordomme til gengæld være, fortæller formanden for Danske Handicaporganisationer, Torgild Olesen. Der er jo en del fordomme i forhold til at man tager produktivitet, fordi man skal også... Og bare... Så slukker den. Ja, så behøver vi ikke det at høre på en dum, lille, eller stor, eller hvad man nu skal kalde en dum radio. En irriterende radio, der udlægger vores video. Ja. Håber, I kunne høre, hvad vi sagde, så radioen var i baggrunden. Den er virkelig hård, den her. Nice. I kunne lige så godt bare... Skal vi putte husene nu? Nej, de står så godt nu. Ja, okay. Den her, den skal vi... Det er jo lærhus, det her. Det er jo sådan noget, man brugte i gamle dage til at bygge hus. Tag gamle dage. Gjorde det måske ikke sådan her. Broen gik nok heller ikke så let i stykker. Ja, du rører med en finger. Ja, det er fordi, den er lille eller noget. Ja, de havde ikke så mange broer, tror jeg. Broer. Eller hvad man skal kalde det. Hvor var det, den har røget? Nå, det var en af de her piver. Ja, dutterne. Ja. Wow, det er svært at lægge ned, men ja, så får vi også lidt fun med det. Og så får I det sjovt der at se, hvor tåbelige vi er. I sidder sikkert og griner. Ja, det er også. Bravo. Hvor var vi dårlige. Bravo, Boe. Boe, ja. Du er trods alt lidt slank, det er nok derfor, vi ikke er så gode til sådan noget. Jeg burde ikke have nogen hænder, men... Han bruger med hænder. Jeg er dårlig til håndarbejde. Jeg burde ikke have noget. Skal vi bytte? Ja, det kan vi godt. Plads. Nu. Så skal vi bare lige sætte den ned. Og fundet. Og vi. Kan ikke rigtig se det, men det er lige skåret. Sådan der. Skal vi sige hvad?
jeg vil lige hurtigt. Vi har allerede været i gang i over 5 minutter. What? Jeg synes, det går så hurtigt, når... Så vender vi. Skal vi vende kameraet? Nej, jeg holder bare. Vi vinder. Ja. Så siger vi farvel for i dag. Ja, det var det. Hallo. Det var det. Men nu får I lige lov til at se vores flotte landskab. Se, vi fik sat bro der. Og det blev rent faktisk et bro. Men...